Søndag eftermiddag, den 16. august, sad en gruppe kvinder tilbagetrukket i skyggen i en af Panbos lagerhaller. De havde fået armene ned, og det var da fornuftigt, for nu skulle de i gang med at rydde op efter en solid succes. Forberedelserne startede dagen før, lørdag i middagsscenen. Der skulle gøres klar og samles stativer til de mange tæpper, kvinderne fra Op Nørre Å-kvinderne havde valgt ud til præsentationen. Motiverne var dels helt egne. Det er til mit kommende barnebarn, der bliver født om en måned. Og andre mere målrettet inspireret af 100-års fejringen for genforeningen. Placeringen af genforeningstæpperne, ja, det skal være den bedste. Ja. Så det skal være det, hvor vi kommer ind. Og der var særdeles interessante historier kviltet ind i nogle af tæpperne. Det er jo det danske og det tyske flag som baggrund. Og det er oprindeligt lavet ud fra det her. Og det har en historie, der går helt tilbage til første gang, vi holdt udstilling sammen i Dansk-Tysk Patchwork Forum. Der sagde jeg, når vi så starter udstillingen, så skal vi selvfølgelig ude ved indgangen have det danske og det tyske flag. Hvor det blev sagt, nej, vi skal aldeles ikke have det tyske flag. Og det var ikke de danske damer, der sagde det, nej, det var damerne fra Tyskland. Så siger jeg, hvad er det galt der? Jo, det er Zweiten Weltkrieg und Fahnenhoch. Jeg siger, vi er kommet videre. Nej, det er vi ikke. Og da vi så skulle holde udstilling i 2006 på Christians Lyst, så sagde jeg, det skal så være løgn. Nu laver vi en konkurrence, og konkurrencen går ud på at lave en lille kvilt på 30 gange 30 cm, og det skal farverne fra det danske og det tyske flag indgå. Og det her, det blev vinderkvilten, og det her, det er bare en model af den, for den er jo meget mindre. Men den er med i det her tæppe. Den har så afstedkommet utrolig mange diskussioner. Den er egentlig syet som en sol, og den var tænkt, at solen skulle være derop, og så solstrålerne ned igen, gul, rød og sort, og så det danske flag. Men de tyske damer, de diskuterer, og de siger, for det første, da solen var herop, så skal Tyskland ikke dominere over Danmark. Og for det andet, så er farvestillingen forkert, for det hedder jo svarts, rød, gold. Og for det tredje, så ligger Danmark jo i nord og Tyskland i syd. Så der var tre hele argumenter for, at den skulle vende sådan, som de har vendt den nu. Og det kan de stadigvæk diskutere over. Ja. Altså når vi snakker genforening, så har jeg lavet den her, fordi når vi i Tyskland snakker om genforening, Wiedervereinigung, så siger de med det samme 1989 om murens fald. Så det, der er kendt i Tyskland, og især i DDR, det er jo Olsenbanden. Det var jo de film, de måtte se. Så det her billede, det hedder selvfølgelig Olsenbanden på dansk, men det hedder Aber wo ist Yvonne? For de kender dem jo alle sammen. Ideen til udstillingen opstod i forbindelse med et tæppe, lavet i anledning af Panbos 20-års jubilæum. Dem, der har syet med her, de kommer fra Kliplev, fra Ure, fra Hjortkær, fra Padborg, fra Smedeby, fra Rødkrog og fra Områ. Så Områ Kommune er godt præsenteret i det her tæppe. Og da vi så var ved at være omtrent færdige med det, så er der en af dem, der siger, hvad gør vi så, når vi er færdige med det tæppe? Siger, vi går aldrig tom for idéer, fordi nu ligger genforeningen jo lige om hjørnet, så vær med at syge noget til genforeningen. Jeg tænker, det har vi så ned i den ende der.
Skulle vi ikke gøre det? Ja, i Bakby? Ja. Ja. Fordi i morgen så lukker Lasse også den. Jeg har jo søgt altid min mormor, hun var damskrædder. Og hun havde en rigtig industrimaskine fra samme årgang, som jeg er født, fra 1949. Og det var meget usædvanligt dengang. Og når, der så, når hun sad og syede, og der så faldt nogle stumper stof på gulvet, jamen så var jeg der med det samme. Og allerede som 5-6-årig, så har jeg syet. Og så begyndte det jo sådan sidst i 70'erne og 80'erne igen at komme lidt på mode, at man syede patchwork. Men det var mest det traditionelle, det man kender fra Amerika. Jamen, jeg startede jo også med traditionelt patchwork. Og traditionelt patchwork, det tror man, det kommer fra Amerika, fra den der nybyggertid. Men det, som vi kender som traditionelt patchwork, det er faktisk startet i Irland. Kartoffelhøsten, den slog fejl 3 år i træk, og der var rigtig mange familier, som var fattige og sultne. Og så var det en tur over Atlanten, og det ville jo være en kold tur for dem. Også fordi der var mange, der ikke havde råd til at have en kahyt, så de skulle overnatte op på dækket. Og så var det kvinderne, familierne i nærheden, der samlede stoffer sammen, syede til dem. Og det blev til sådan nogle mønstre. Alt stof kunne bruges, også det, der var slidt. Også det, som var slidt op hernede ved manchetterne. Også alt det, der var slidt op inden under ærmerne. Det blev brugt til at fylde ud, til at stoppe det ud, så det kunne blive varmt. Den tradition med at hjælpe hinanden og sy til hinanden, den fulgte de så op, da de var i Amerika. Og mange af de her quilts, de blev syet, når der var unge kvinder, der skulle giftes. Så de fik sådan en quilt med i bryllupsgave af områdets kvinder. Også soldater, når de skulle ind i hæren, så fik de en quilt med fra områdets kvinder. Og det er meget traditionelle blokke, som er syet sammen i traditionelle mønstre. Men den tradition har jo udviklet sig til noget, der nærmest ligner kunst i dag, og hvor det ikke kun bliver syet i hånden, men også på symaskine. Og der har vi jo nogle forskellige quilts hængende derhenne. Kirsten kom med en udfordring den ene dag, vi havde medlemsmøde. Hun sagde, at hun kunne godt tænke sig noget med de røde og hvide og gule og sorte farver. Og så noget med flying geese. Og det er de her. Mønstret hedder flying geese, altså flyvende gæs. Og det har jeg syet før i foreningen. Og så tænkte jeg, at det kunne jeg godt blive optaget af. Og så gik jeg hjem, og så skulle jeg have fundet ud af, hvordan jeg nu ville designe det. Altså, der var jo ikke et mønster. Kirsten kom med nogle idéer. Og så endte det med, at jeg tænkte, jamen, de skal jo flyve, de her gæs. Og her flyver de. Og som enhver nok kan se, så har vi jo grænsen her. Og så er det bevidst, at de her ligger det danske flag, det tyske flag. Og sådan hele tiden. Og for den opmærksomme seer, så vil man jo lægge mærke til, jamen hernede, der er der jo ikke ret mange af de danske flag. De kommer jo tættere, flere og flere efterhånden, som vi kommer tæt på grænsen. Og så på samme måde med de tyske. Og det er jo sådan, som befolkningen er i Sønderjylland. Altså vi bor jo mellem hinanden, men jo tættere vi er på grænsen, jo flere, jo mere er vi blandet. Og samtidig så er vi også, er vi jo sammen om de her ting. Og har et fællesskab. Så derfor kører den der rundt. Jeg har syet det hele på symaskinen, og så skulle jeg have baggrunden her. Det var et ensfarvet grønt stykke stof. Og det kan jo godt blive sådan lidt tamt på en eller anden måde. Så derfor har jeg kviltet alt det her på symaskinen. Jeg kan jo godt sy på i hånden, men det tager jo rigtig, rigtig lang tid. Og jeg har så meget, jeg skal have syet, så derfor så bliver det nødt til at være på symaskinen, for ellers bliver jeg ikke færdig med noget. Jeg begyndte for cirka 25 år siden, og der startede jeg helt med de almindelige traditionelle quilts med mønster i, og så ville jeg have det lidt mere avanceret hen ad vej. Og jeg syer mest på maskinen, men jeg syer lidt i hånden. Og det her tæp, hvad jeg har med her, det er så lavet på den måde, at det er lavet med ring af 6 ens stykker stof. Og det er så klippet ud på en helt speciel måde, så man kan sammenføje den i de her trekanter, som det er. Og så for at lave det lidt anderledes, så har jeg
sat de der farvede kasser ind, som egentlig gør, at man kigger ind i en åben kasse. Og det, at jeg kom med i Åbne Å-kilderne, det er jeg cirka et halvandet år siden, så jeg var ikke med helt fra opstart. Men jeg har synes det var vældig interessant at dyrke det emne, og derfor har jeg så meldt mig til gruppen. Og jeg synes, vi får rigtig meget sammen, og rigtig meget fællesskab. Og vi har det rigtig godt med hinanden. Og så er det spændende at se, hvad det kommer ud af et stykke arbejde. Og det er egentlig også det, det holder mig i gang med at sy mange forskellige ting. Det er at have den oplevelse, og så mødes med andre. Jeg var hjem til to, endelig blev den færdig. Ja. Så kan vi glæde os til i morgen. Ja. Men det gør vi da. Ja, det gør vi. Det er spændende, det bliver. Mm-hmm. Jeg sagde, hvor mange mennesker der kommer. Ja, det er spændende at sige. Ja. Det er noget sejt. Nej, vi kan starte forfra. Det er ligesom barnoptag. Og med næsten 1.500 besøgende i løbet af de 4 timer, udstillingen var åben, var der absolut god grund til at trække smilene frem. Jeg har fået nogle knopper derinde i, og min læge siger, at jeg skal gøre sådan nogle øvelser hver eneste dag, for ellers så får jeg kuskehænder, og hvor jeg spørger, hvad er kuskehænder? Det er sådan noget. Så ja, og det var dengang, jeg syede alle de der 2x2 cm firkanter sammen. Det har nok været rimelig anstrengende, og man mærker det ikke, når man er i processen, det er først bagefter, at man pludselig mærker, hov, der er sket noget der. Hvordan ville du have det, hvis du kom i en situation, hvor du ikke kunne bruge dine hænder? Ja, det ville være en underlig, kedelig fornemmelse. Også fordi, igen, mit voksenliv, der har jeg altid sagt, ej, når jeg bliver pensionist, så skal jeg sy rigtig mange patchwork-tæpper. Ja. Så det ville være underligt. Sådan. Må ikke det gå? Det tror jeg da. Ja, det er sammen med gode plads i mellem.